Hej og velkommen til Mercedes Benz CPH. Mit navn det er Harlit, og til daglig kan du møde mig i vores cityafdeling, hvor jeg er produktekspert. Som navnet antyder, er AQE et fuldt elektrisk alternativ til E-klassen, som i mange år har været en af de mest fremtrædende modeller for Mercedes Benz. Med AQE rykker ikonet nu ind i den elektriske fremtid, og jeg tør godt love, du bliver ikke skuffet. Ved første øjekast er der ingen tvivl om, at EQE er helt sin egen og en del af EQ-design-filosofien. Det ser vi blandt andet på fronten med de EQ-specifikke detaljer, den sammenhængende baglygte og det såkaldte one-bow-design, som vi også ser hos EQS. Inde i selve kabinen følger EQE top med en vaskeægte fremtidsoplevelse med al den innovative teknologi, Mercedes-Benz kan mønstre. Hvis du vælger den med Hyperscreen, får du et helt panel af skærme, som strækker sig hele vejen på tværs af kabinen, hvor det nye styresystem virkelig kommer til sin ret. Når du skal lade bilen op igen, kan du lynlade EQE med en effekt på op til 170 kW, hvormed en opladning fra 10-80% kan klares på ned til 32 minutter. Men hvad er en Mercedes uden lækre detaljer? Med EQE er listen med standardudstyr lang, og uden at sætte et eneste kryds på ekstra udstyrslisten, får du blandt andet assistentpakke med adaptiv farvepedal, ambientbelysning, trådløs opladning af smartphone, keyless go, MBUX navigation premium med i købet. I EQE 43 for Matic får du til med Matic luftaffjedring, digital light forlygter, AMG eksteriør, 20 tommer AMG fælge og meget mere. Kig forbi din lokale Mercedes-Benz CPH i City, Søborg eller Hørsholm og hør nærmere. Eller gå selv på opdagelse inde på mercedes-benz-cph.dk. Vi ses.